Hallo, I her Jesse Rano, og velkommen til torsdagstesteren. Den her torsdag her, der skal vi spille Layers of Fear. I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. Som sagt, i torsdagstesterne, så spiller vi de første 10 minutter i kvarter, og så er det op til jer derude, om det er et spil, der er noget værd at spille, eller om det er det rene LORT. Men Layers of Fear, det har jeg fået ganske gratis af udviklerne, ligesom så mange andre spil, og det er der heller ikke noget galt i, men jeg har faktisk også haft det på min ønskeliste på Steam, og jeg er lidt spændt på at se, hvad fanden det egentlig går ud på det her. Jeg har ingen idé om, hvad det er, vi skal. What? Det var da rimelig makabert. Ja, det er ørnen, der kommer med babyerne. Det er slet ikke, hvad hedder det? Mågerne, skulle jeg sige. Det er det jo ikke, det er storken. Okay, der er en makaber familie, det her, hva'? Hvad skal vi? Skal vi ud her? Okay. Skal vi ikke? Kan vi klikke på noget? Vi skal nok den her vej her. Åh! Oh, nice, vi skal bruge musen for at gøre det her. What? Jeg har faktisk på fornemmelsen, at det her spil her, det egner sig super, super godt til stream. Og det kunne jeg faktisk godt finde på. Fuck, hvor er det creepy det her, mand. Lad os lige prøve, kan vi eventuelt... Lad os lige prøve at se, hvad settings er. Lad os lige prøve at se, om vi har graphics helt op, som det skal. Shadows, high. Okay, den står på high. Medium, det skal bare stå på high. Kan vi ikke... Var det det? Var det virkelig det? Okay. Apply. Sagde vi. OK. Exit og sådan her. Var det creepy det her, mand? Okay. Vi kan åbne skabene, mand. Hvor er det fucking awesome, mand. Vi kan bruge vores mus. Nå, dear sir, we would like to ask you to cease bothering our pest control specialists. As well as refrain from sending us any more of your highly inappropriate letters. I'll have you know that my mother is a respectable woman and does not take kindly to such accusations. Okay, det er et brev til en eller anden, som, hvor de beder ham om at lade være med at skrive nogle breve og genere deres skadedyrskontrol. Jeg skal lige lukke de her døre igen. Hvor er det fedt, mand, at vi kan lukke døre og alt muligt. Hvad er det her? Hvad står der her? Hvad står der? Fuck, det er godt lavet det her. Okay. Hvad er det herude? Må vi ikke blive opdaget, eller er det sådan en stealth game, eller hvad kan du ud på det her? Prøv lige at høre, hvor fucking uhyggeligt det er det her. Okay, det passer perfekt til sådan en torsdag morgen. Jeg håber ikke, I ser det her om torsdagen, torsdag morgen her. Okay. Vi kan åbne alting her, okay. Det bliver nok et helvede at rende rundt i køkkenet her, efter vi har været her. Hvad er det her? Det er et brev. Burnt Umbra Sienna. Det er en opskrift på et eller andet, kan jeg se. Okay, nice. Paprika. Klappe. Okay, lad os se. Det er nok ikke det, vi skal det her. Er der noget her, vi kan åbne? Det er der ikke. Vi kan åbne den her. No. Fucking mørkt den. Glem det, mand. Der gider vi ikke gå ind. Der er mørkt. Okay. Hvad, har jeg nogen fødder, eller hvad? Jeg har ingen fødder. Men alligevel larmer det, når jeg går. Det synes jeg er super fedt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid skal kigge, om jeg har fødder i spil, men... Fordi et eller andet sted synes jeg bare, det er fedt, hvis... Når man kan høre, at personerne går rundt, at de så også rent faktisk har fødder. Der sidder her. So, I didn't touch the... Well, workshop, just like you ask. Although, I can't imagine the mess that's inside.
Also, if you care so much for that room, maybe you should pay more attention to where you leave the keys. I brought them back to your office. Okay, en eller anden, der har været inde i en eller anden workshop, og så har de lagt hans nøgler tilbage på hans kontor. Der ligger noget smadret eller andet. Det knaser rent faktisk, når vi går rundt i det der. Okay, jeg beklager, hvis det er super mørkt, men det er det altså også for mig. Kom igen. Jeg prøver lige at være det stille, fordi jeg prøver også lige at lytte. Ah, lys. Nice. Fed, mand. Løber vandet her, eller hvad? Eller er det, fordi det regner? Hvad er det her? Skal vi bruge den sådan noget? Skal vi nok ikke. Det var vand. Jeg synes nok, jeg hørte vandet løbe. Prøv at se her. Det er sgu da nice nok. Kan vi slukke det igen så? Det larmer helt vildt. Okay. Er der mere, vi skal hernede? Der er et lys. Der er godt nok mørkt. Er det her en dør, eller hvad? Fuck, der er mørkt der alle steder. Bare væk, mand. Jeg synes, der var et eller andet. Okay, der var en lampe. Fedt. Nice. Hvad er der noget, vi kan her? Ah, det var musefælder. Lad os slukke lyset her. Okay. Hvad er det her? Den har vi ikke kigget i. Hallo. Det er et udklip fra en eller anden avis. Jeg er ret sikker på, at man nok skal læse det der. Men ved I hvad? Det vil jeg, hvis I nogensinde skal spille det her, så vil jeg lade jer læse det. Det er sgu ret uhyggelig atmosfære, det her spil her. Det er pissegodt lavet. Fuck. Du da sindssygt chok, jeg fik, mand. Hvad fanden skete der der? Hold da kæft, mand. Der var jeg lige ved at pølle lidt. God damn it. Okay, jeg kan ikke læse noget alligevel. Hold da. Okay. Det var da virkelig... Var det herinde, der larmede, eller hvad? Fuck, man kan ikke tænde noget lys her eller andet sted. Jeg vil virkelig ønske, at kunne finde en lommelygte, ikke? Okay, der er en stine og væltet. Så meget er vi enige om her. Hvad er det her? Det må se her. Der ligger noget ødelagt et eller andet her. Ja. Følger de efter mig, de øjne der? Ja, det gør de, ikke? Dem kigger vi ikke på. Der var en nøgle, som vi skulle bruge. Åh, lille rødhætte. Jeg er faktisk lidt bange for at være her. Der ligger alt muligt lort her. Okay, det var rart med lidt lys. Nu er jeg lidt mere tryg. Hvad så alt det her for noget? Det var rødhætte stadigvæk. Hende gider vi stadigvæk ikke kigge på. Kunne være der noget her? Alle mulige. Hvad er det her? Det er også et brev. Dear friend, let me ask you some questions. Okay. Lukker lige den der igen. Hvad er det her? Kan vi, er der ikke nogen guns, vi kan tage? Umiddelbart tror jeg ikke, at det er et spil med guns i hvert fald. Jeg synes, det er fedt, vi kan åbne alting her, men lad os bare åbne det hele. Vi åbner bare det hele her. Men hvad var det der? Der var noget, der... Larmede helt vildt lige før. Det er jo bare herude. Hvad står der her? Been working all night. Don't wake me up. Okay, så må vi nok hellere lade være med det. Okay, det ser spændende ud det der. Lad os... Oh shit, der var vi i hvert igen. Lad os prøve at se, var det her? Det var ikke her, vi kom fra, vel? Nej, det var det ikke. Børneværelse. Er der en kontakt til noget lys her? Fuck, hvor er det creepy det her, mand. Holy shit, jeg sidder så nærmest med gåsehud på over det hele her. Lad os prøve at se. Wow, sidder vi fast i. En dukke.
Det er ikke en dukke, det er en tændsoldat. Det er det heller ikke. Det er en træfigur. Hvad er det hernede? Tegninger. Åh, en fin tegning. Nice. Okay, lad os se. Hvad er der låst? Vi har jo sådan set en nøgle. Men kan vi så ikke bruge vores nøgle? Vi kan ikke bruge vores nøgle til noget. Hvor man kan zoome ind på venstre, okay. Eller på højre. Vi kan jo ikke bruge vores nøgle her. Lad os se, om vi kan komme herind, så. Der er også låst. Hvad med her, så? Ja, kan vi godt gå ind. Oh, fuck, mand. Chok. Hyggeligt, mand. Eller uhyggeligt. Hvad er det her? En stok? Den kunne jeg godt tænke mig, at vi kunne tage med, ikke? Men det kan vi nok ikke. Hvad er det her? En note. Sorry, couldn't sleep. The leg's been acting up again. Figured I might as well do some work. Love you. Okay. Så ham, der har ligget herinde og sovet, er altså gået i gang med at arbejde et eller andet sted. Men hvor arbejder han henne? Åh! Jeg har slet ikke nerver til det her spil her, mand. Det var da helt åndssvagt. Dammit, mand. Okay. For helvede. Hvorfor skal man få sådan en chok hver gang? Det var helt virkelig dumt her. Det undrer mig lidt, at vi ikke kan komme herind, når vi nu har en nøgle. Men jeg ved ikke, hvordan vi skal bruge den nøgle. Men det er tydeligvis ikke, at det er mere, vi kan her. Men mindre vi har misset en dør et eller andet sted. Og det tror jeg ikke, vi har heroppe. Lad os lige prøve at gå ned under igen. Ikke hvad, vi har misset et eller andet hernede, selvfølgelig. Det ved man aldrig. Det kunne godt fælde mig ind, at vi har glemt et eller andet hernede. Men jeg vil da sige, sådan lyset herinde i det mindste. Der. Så kan vi se noget der. Stadig bare helt vildt meget tordenvejr. Hvad var der herude? Det var køkkenet bare. Havde vi været herinde? Det vi har glemt at være herinde. Jeg ved ikke, om vi skal herinde. Er der en lampe? Der. Okay, jeg er så bange for, når vi vender os om, at der sker et eller andet helt vildt åndssvagt. Men det er jo bare et spisekammer, det her. Det er jo ikke rigtig noget. Okay. Jeg ved ikke rigtig, hvor vi skal hen her, fordi... Var det her over en dør? Oh. Vi har ikke været nede i kælderen. Kan jeg vide, om jeg har lyst til at gå ned i kælderen? Det tror jeg, vi har. Det bliver vi nok næsten nødt til. Ej. Nej. Og jeg kan ikke se en bjælle her, mand. Okay. Fucking hell. Der var mus og rotter og alt muligt, mand. Det er virkelig scary, det her. Der er et eller andet derovre bagved. Jeg tror så meget, vi får et chok lige om lidt. Men anyways. Det var alt, hvad jeg ville vise for den her gang fra torsdagstesteren. Og Layers of Fear. Som altid, så er der et link til spillet hernede i beskrivelsen hernede under videoen. Så synes vi skulle tage og tjekke det ud. Jeg synes, det er super cool lavet det her, og jeg kunne rigtig godt finde på at spille mere af det her, men jeg tror, at vi skal spille det på stream på et tidspunkt. Jeg har vist også noget DLC til det her, så der er rig mulighed for at starte en super cool stream på et eller andet tidspunkt. Men hvad synes I derude? I må rigtig, rigtig gerne komme med en kommentar her under videoen, og så husk lige at smide et like, hvis det var noget, I rigtig godt kunne lide at se. Så ses vi bare i næste video. På gensyn. Hej hej!